Så holder vi på Rytterknægten på Bornholm. Og man kan se her, står jeg. Jeg tror, jeg prøver at tage den blå rundt her til at starte, hvis vi kan finde starten. Vi prøver. Og der tror jeg, vi kan parkere. Vi følger tryk, så ser vi, hvad der sker. Der er ikke noget, der kommer. Så. Jeg skal hoppe på Bornholm. Jeg skal hoppe på Bornholm. Ja, meget fedt blåsted. Jeg aner ikke, om jeg kører den rigtige vej rundt, men det virker da meget godt. Det er en legeplads for mig. Det er i hvert fald ikke harskov. Det er helt et eller andet til Bornholm.
den